Hej, velkommen til den her post, som du kan se har nogle hænder i en cirkel, og så er der et glas vin og et brød. Og det er fordi, at den her post handler om skærtorsdag. Men før jeg når til det med vinen og brødet, så vil jeg fortælle dig lidt om det, der går forud for det. For du skal forestille dig, at vi er kommet lidt ind i påskeugen, og efter den første dag, som var meget hektisk, måske har du allerede hørt om det, hvis ikke, så kommer du til at høre om det. Men efter den her første dag, så er tingene faldet til ro nu. Men ikke alt er, som det skal være alligevel. For der er nogle af ypperste præsterne, som surmuler ude i krogene. De tror nemlig ikke på, at Jesus han er sendt af Gud, som han siger. Og derfor så vil de af med ham, fordi Jesus han tror deres magt. Ypperstepræsterne de har det nemlig godt under besættelsesmagten, men det har folket ikke. Folket kan godt lide Jesus, og derfor så tror Jesus deres magt simpelthen. Så de vil af med ham. Og de får en af Jesus venner, nemlig Judas, til at forråde ham og udpege ham for de romerske soldater. Og det gør de på en helt bestemt måde, eller det gør Judas på en bestemt måde, som du måske ved i forvejen. Du kan lige tænke over, hvordan Judas han udpeger Jesus. Ja, og hvis ikke du kan huske det, så fortæller jeg det nu. Judas han kysser nemlig Jesus på kinden. Og det er sådan, at soldaterne ved, at det her det er Jesus, og det er ham, de skal tage til fange. Men før det sker, så sidder alle disciplene sammen og spiser en sidste gang. Og Jesus han siger, at når han ikke længere er her hos dem, så skal de mindes ham ved at gøre lige præcis det, de sidder og laver der, nemlig at spise sammen. Og hvis du nogensinde har været til en gudstjeneste i en kirke, så har du måske set, at folk går op til alteret og modtager et lille stykke brød og et glas vin. Og det er simpelthen for at mindes Jesus. Fordi når vi er fælles om noget, når vi deler med hinanden, og når vi spiser sammen, så er vi faktisk aller tættest på Gud. Ikke kun ved gudstjenesten, men i al almindelighed. Og det er sådan set derfor, at skærtorsdag er rød. Den er rød som fællesskab og kærlighed og som blod, fordi det er noget, vi alle sammen deler. Og fordi Jesus giver os hans blod som vin og kærlighed. Så nu her, mens du går videre, så kan du måske tænke lidt over, hvem du bedst kan lide at spise sammen med, og hvorfor. Så, men god tur og god jagt.